Ja, det er et vandrehjem, jeg har booket for en nat indtil videre. Her er et firmandsværelse for mig selv indtil videre. Ja. Men nu er jeg kommet ind i selve byen i stedet for en forstad. Jeg var... I kan se byen her. Altså det er et nuke her, ikke? Og så... Noget så swak. Og her, der kommer... Clean Korput. Og jeg var her. 3 overnatninger her, ikke? Så jeg kunne kigge herover. Der har været en stor brand i lystbådehavnen i nat. Store røgskyer. Men nu er jeg herinde. Midt i bykernen. Og der er i hvert fald en 8-9 kilometer vandretur, hvis man skulle gå herfra. Men en flot vandretur, siger de. Men ikke noget for mig nu, hvor jeg er i så dårlig form, som jeg er.